Så er der unboxing. Du har lige fået en Monte Ewing taget hjem. Lad os se på det. Udenbart er den overraskende god stand. Så skal der bare bestille sit nye betræk til den, og det skal selvfølgelig mandes om i bunden. Tak fordi du så med, og glædelig jul.